Ærede minister, ærede borgmester, kære gæster og medarbejdere. Mit navn er Andreas, og jeg er en af de mange helt almindelige nyudklækkede dimittenter her fra Aarhus Universitet. Jeg har gået i folkeskole i Aarhus, på gymnasium i Aarhus, og jeg har som hver god aarhusiansk dreng altid holdt med AGF, selvom jeg faktisk aldrig har været den store fan af fodbold. Jeg har holdt det obligatoriske sabbatår, hvor jeg vidst nok på et bjerg i Guatemala fandt ud af, at et sabbatår var nok til mig, og jeg ville læse matematik. Det, jeg gerne vil tale om i dag, er forholdet mellem de studerende og universitetet. Jeg vil bruge de fleste af mine 10 minutter her på at fortælle min egen individuelle historie om det forhold, og så håber jeg på den måde at kunne fortælle noget mere almengyldigt. Og så vil jeg tillade mig at citere Kierkegaard, selvom jeg ikke er den store Kierkegaard-kender, fra hans Enten Eller. Lige sandt, at et hvert menneske er det almindelige menneskelige, og til lige en undtagelse. Historien om mit studieliv begyndte for 6 år siden i matematisk kantine til en stor fælles morgenmad for omkring 400 nye studerende på naturvidenskab, og sluttede for 3 uger siden på min lærerarbejdsplads på EU Gymnasium, hvor jeg læste min specialekarakter på AU Selvbetjening. Men i sommeren 2007 begyndte jeg altså at læse matematik på Aarhus Universitet. Vidste jeg, hvad jeg gik ind til? Overhovedet ikke. Var matematikstudiet, hvad jeg havde forventet? Overhovedet ikke. Bliver jeg glad for det? Ja, bestemt. Men hvorfor? Ja, svaret på det spørgsmål er nok temmelig komplekst, men jeg er ret sikker på, at en tutorgruppes arbejde for, at jeg mødte en masse nye matematikstuderende, var en afgørende betydning. Havde jeg så nemt ved matematik det første år? Egentlig ikke. Havde jeg været en af de dygtigste elever i gymnasiet? Ja, helt sikkert. Var jeg god til matematik i gymnasiet? Ja, det var jeg, men der var faktisk også mange andre, der var en hel del bedre, end jeg var. Så hvorfor matematik? Svaret er sådan set let. Lyst. Jeg havde simpelthen bare lyst til at læse matematik. Tænkte jeg på fremtidsudsigterne ved at læse faget? Overhovedet ikke. Men jeg vidste dog, at man kunne blive gymnasielærer i matematik, og det ville jeg gerne være. Pointen, at jeg var heldig at have lyst til at læse et fag med job i. Så var jeg god til matematik på universitetet? Ja og nej til TØ, altså det, der hedder teoretiske øvelser på mit lille matematikhold med en instruktor. Var jeg tit ved tavlen, jeg stillede mange spørgsmål, jeg fik mange svar, og jeg forstod faktisk det meste. Til forelæsninger blev jeg ofte tabt, gav op, prøvede febrilsk at forstå ved at læse i mine matematikbøger om linær algebra, matematisk analyse og sandsynlighedsteori. Det skete også faktisk, at jeg faldt i søvn, mens min underviser på den mest selvfølgelige måde gennemgik det ene bevis efter det andet for matematiske sætninger, jeg knap vidste, hvad jeg skulle bruges til. Så hvor vil jeg hen med det her? Jeg vil pege på, hvorfor jeg blev ved med at læse matematik, selvom jeg, ligesom de fleste andre på min årgang, var enormt udfordret. Jeg blev ved, fordi jeg havde det sjovt. Selvfølgelig i læsegruppen, når vi konkurrerede om at få de gode idéer, der skulle til for at løse de opgaver, vi blev bestillet. Men først og fremmest havde jeg et godt år på studiet, fordi de sociale rammer var til stede, og fordi jeg mødte mennesker, og mange flere mennesker, end jeg nogensinde havde mødt før i mit liv. 10.000 kroner spørgsmål i den forbindelse er selvfølgelig, var jeg ikke blevet bedre til matematik, hvis jeg havde brugt mindre tid i fredagsbaren og mere tid med at løse matematikopgaver i MATLAB? Det spørgsmål kan jeg ikke svare på. Men jeg kan sige med sikkerhed, at den energi, jeg tydeligt husker fra en lørdag aften, den energi, der fik mig til at tage bussen fra Viby, hvor jeg boede, og op på instituttet for at mødes med Niels og Kasper, ja, eller Niller og Kas, som vi kaldte dem. Selv blev jeg kaldt Pissemyren, fordi jeg var langt den yngste af os tre. Den energi, jeg skulle bruge for, at vi kunne komme lidt tættere på at forstå noget af den introduktion til matematisk modellering, som var som at lære et nyt sprog for os, den energi, den havde jeg aldrig kunne skabe alene. Og uden den energi, var jeg aldrig kommet igennem det første år på matematik. Fra starten af mit andet studieår var alting anderledes. Fordi jeg havde besluttet mig for at læse sidefag i musikvidenskab, var min fag organiseret helt anderledes, så det var meget svært at komme til at mødes med min læsegruppe. Jeg kom derfor tit til at sidde opgivende og alene med målteori, ren analyse og algebra. Til gengæld var jeg tutor, og livet i tutorgruppen var meget vigtigt for mig.
Mine russer var søde, og jeg havde faktisk en fornemmelse af, at de kunne bruge mig til noget. Arbejdet som tutor i matfystutorgruppen blev det første af mange, for mig, meget meningsfulde frivillige arbejder i sociale foreninger her på AU. Men altså i 2007 begyndte jeg så på sidefag i musikvidenskab sammen med en hel bachelorafgang, og jeg fandt ret hurtigt ud af, at matematikstudiet er ret forskelligt fra musikvidenskabsstudiet. Men det gik også hurtigt op for mig, at der var enormt meget, som faldt meget let, som var rigtig svært for den nye bachelorafgang. Grunden til det er nok, at jeg nu kendte universitetets koder. Jeg vidste, hvad der forventedes af mig på en måde. På det her tidspunkt havde jeg så forstået, hvad det var, jeg i sin tid var gået ind til, da jeg startede på matematikstudiet. Essensen af den her beretning fra de første 2 år af mit liv som studerende på AU, er, at jeg kom godt i gang. De 2 år gav mig den overbevisning, at kunne jeg klare bachelorstudiet i matematik, så kunne jeg klare hvad som helst. Jeg havde altså selvtillid, og jeg troede på mig selv. Jeg troede også på, at jeg kunne bestå optagelsesprøven til musikvidenskab, selvom jeg på det tidspunkt havde svært ved at sætte mere end 2 fingre på et klaver samtidig. Jeg var også blevet klogere på mine begrænsninger i matematik. Jeg har brug for den motivation, jeg får at arbejde sammen med andre. Og jeg besluttede derfor også hurtigt, at videregående kurser i matematik på en eventuel kandidatuddannelse ville blive et sejt, langt, sejt træk, som nok ikke ville knække mig, men som ville kræve så utrolig meget af min tid, som sagtens kunne bruges meget bedre. Sandsynligvis. Pointen er, at de beslutninger, som jeg træffer i mit perspektiv, er fornuftige. I et samfundsperspektiv kunne kalkylen have været, at jeg skulle læse en kandidat i matematik, fordi der er rigtig mange virksomheder, der sukker efter kandidater i matematik. I mit perspektiv så det, og ser det sådan set stadig, helt anderledes ud. Og jeg ville altså bare vide mere om musik, så derfor vandt musikken over matematikken. Så måske er det faktisk sådan, at det valg, den enkelte træffer, med god sandsynlighed er det rigtigste. Og måske bør samfundet ikke alt for ivrigt forsøge at presse os unge igennem studier, før vi føler os parat til det. Ligesom samfundet nok heller ikke bør presse studerende hurtigere igennem en uddannelse, end at de selv kan følge med. Da muligheden for både et job som instruktør i matematik og et job for min fagforening, Dansk Magisterforening, opstod samtidig, var det for eksempel oplagt for mig at studere mindre og arbejde mere. Det er klart, at jeg gjorde mig mange overvejelser, hver gang jeg skulle beslutte, om jeg endnu en gang skulle sige ja tak til et instruktorat, fordi det selvfølgelig betød, at jeg forlængede min studietid. Men hver gang vandt min overbevisning om ikke at sige nej til muligheder, der dukker op, for eksempel muligheder for at udvikle kompetencer, som universitetsundervisningen ikke tilbyder. Hvem havde man glædet ved at tage SU'en fra mig, fordi jeg havde brugt noget af min tid på at øve mig i at undervise, ved at lægge tid og kræfter i instruktorater, og dermed blive bedre til at undervise, og dermed blive 1/2 år forsinket? Eller hvem man havde glædet ved at tage SU'en fra mig, fordi jeg fik problemer med at blive optaget på et udenlandsk universitet et semester? Samfundet? Måske. Jeg tror, man må tænke på, at en universitetsuddannelse er meget mere end en faglig uddannelse. Det er lige så meget en dannende uddannelse. Livet på universitetet har sandsynligvis givet mig mange af de værktøjer og evner, som jeg har brug for resten af mit liv. Og de færdigheder og værktøjer skyldes naturligvis i nogen grad de undervisere, jeg har haft, og de bøger, jeg har læst. Men ikke mindst har det været samspillet mellem undervisere, bøger, medstuderende, bygninger og foreninger, der har haft afgørende betydning for mig. Jeg har gjort erfaringer, der også medfører, at jeg for eksempel ret hurtigt kan indgå i en ny sammenhæng, som lige nu som årsvikar på EU Gymnasium. Jeg mener derfor, at det er vigtigt, at der er tid til alt det udenom bøgerne og fagligheden. Og det er vigtigt, at man som studerende tager sig tid til det. Jeg mener altså, at der dels skal være tid til at træffe gode beslutninger om ens videre studieliv, og dels tid til at engagere sig i livet som studerende. På den ene side mener jeg altså, at samfundet bør give plads til, at studerende kan træffe gode beslutninger og sige ja til muligheder, der opstår i deres studieliv. Fordi det i sidste ende gør, at der kommer mere hele og mere selvbevidste mennesker ud af det. På den anden side mener jeg også, at vi som studerende, trods ændrede samfundsmæssige rammer, som for eksempel mindre i SU, fortsat bør tage os tid til at engagere os i studielivet,
fordi det i sidste ende gavner os. Måske hverken økonomisk eller fagligt, men helt sikkert menneskeligt. Ha' en rigtig god årsfest.